Åh, oh, jeg kan klare det, jeg kan klare det. Wow. Hej alløjs alle sammen, og velkommen til den her server her. Som er den server showcase, som endelig kan virke. Woo! Fordi sidste gang prøvede jeg også at lagge det. Men det er det simpelthen bare Super Craft Bros Pro. Det er simpelthen en Minecraft udgave af Super Smash Bros Pro. Simpelthen hvad det her spil det går ud på, det er at dræbe hinanden. Det er så spillet, eller det her spil er blevet lavet sat penge, og så blev sat ind på nogle server af nogle andre. Men ja, jeg synes også bare, at vi skulle komme i gang, og vi tager Mansion. Mansion. Nope. Ah. Den tager vi i stedet for. Candyland. Og vi tager... Skal vi bare starte forbundet ned, eller... Tag en random. Tag en random. Bare det ikke bliver kaktus. Bare det ikke bliver kaktus. Og så... Det er simpelthen bare ved lokale for alle. Og der det er... VIP... karakterer, som godt kan være. Man kan være... Ender Dragon, Herobrine, Slime, Ghast, Magma Cube, Iron Golem... Ender Dragon... Baby cow. Og her er de normale, som man godt kan få starten af. Så man ikke behøver at betale noget, som er så. Skeleton, zombie, spider, creeper, cactus, enderman, blaze, wither. Og jeg har ikke taget mit mod med mig i dag. Jeg vil lige og i verden bliver alle folk lige pludselig af. Så gik de bare og sige nogle idioter, mand. Ja. Tag en mushroom. Og så tager vi en rain-up. Rain-up. Sådan der. Og så er det kun 30 sekunder, så spækker en, hvis det begynder. Men ja. Jeg har også ventet på, at det vil komme ud som server, så... Jeg kan godt sige, at det er sådan, at drømsen er ved at opfylde lidt, så... Men en endnu mere større drøm, det er jo egentlig at være, at jeg godt kunne få alle de af dem her. For jeg synes, de er meget federe, end de bare de normale herovre. De er så selvfølgelig også okay, men... Åh, det spejler. Fed. Men simpelthen også, hvordan det her system er, virker, det er, at man har... Health der. Åh, men... Men simpelthen, det som spejler, de godt kan gøre, det er, at de er mega hurtige. Og så... Pulsner de, når de rammer folk. Men lad os have ham her. Og de står bare og dræber mig, mand. Og jeg fik ham. Fed. Og bombe, mand. Det er fordi, man godt kan finde nogle rare items rundt omkring i verden. Og det er jo en bombe, den kan one kill en, hvis man bliver ramt af den. Damn teamwork, mand. Og jeg har kun 2 liv tilbage. Ja, det kan jeg godt se, om jeg er dem. Det er ligesom de teamworker mod mig. Åh, man kan også godt double jump, det skal bare lige siges. Jeg fader teamwork mod... What? De samarbejder jo mod mig. Tag den. Ja, yeah. What you gonna do about? Og Gudrun Apple. Mine. Mine. Her er godt for, at jeg taler en blanding af engelsk og tysk og dansk. Det er mærkeligt. Hvorfor i helvede kæmpe... Wow. Wow. Det er bare dårligt.
gonna do about it? What you gonna do? What you gonna do? Nu kan jeg gå ud og se, om jeg kan finde nogle items, mens de slår sig. Ah, knap der tilbage. Og jeg er stadig lidt her for nu. Oh damn, oh damn. Åh, jeg er stadig nok endnu. Jeg hader team up. Okay, hvor meget holdet er Golden Apple lige? Sådan der. Nej! Åh, jeg tabte. Flot, Johannes. Spider har nu heller ikke været min bedste klasse. Jeg er meget bedre med noget andet. Okay, så siger vi, at jeg tager Spice og prøver Creeperen. Den er jeg meget bedre med. Og jeg vil tage mig et sluk af min nye prøve sådan, som der bare hedder Exotic. Jeg har aldrig set den før. Og nu bliver den simpelthen anmeldt lige for uanmeldt anmeldning. Simpelthen. Exotic. Det er god. Og vi mangler stadig en spiller mere. Hvorfor er der ikke nogen? Hvorfor gider der ikke at komme nogen? Jeg havde bare siddet, og jeg overhovedet ikke havde noget som helst at sige. Jeg havde ikke noget som helst at snakke om. Og I kan svare mig på det her spørgsmål her. Jeg ved godt, at jeg ikke lavede en masse mod showcases for tiden, og føles det om, I ikke rigtig så meget prøvede jer om det. Er det bare mig, eller er det rigtigt? For altså, I ser dem næsten ikke, og alt sådan noget. Ja, selvom I kan lide dem, så vil jeg stadig blive ved med at lave dem, fordi jeg elsker dem meget showcases. Og fordi Skydos Minecraft er min yndlingsenske YouTuber, og han laver helt mange af dem. Og nok så er jeg begyndt at lave lidt flere end ham. Okay, lad os se, lad os tage dem der ordentligt. What? Han er usynlig, ham der. Jeg kan i hvert fald ikke se ham. Og så er det egentlig også lidt sjovt med mit skin, at min hætte hele tiden er ud over maskerne. Synes jeg i hvert fald. Og han har simpelthen sig ind i midten. Og nu er vist ikke den eneste, som der går til at kan jeg se. What the hell are he doing? Han lige, han er rimelig meget damage, nu har han brugt så mange enderpearls. Dammit. Okay, jeg kan godt se, hvad det er, som han har planer om. Han har tænkt sig at blive med at køre på den taktik der. Sådan der. Og det, hvis I spørger om det her gunpowder her, så er det sådan, at næsten alle de ting, som de egentlig dropper de her mobs her, som man egentlig er i, og de bliver brugt som et våben. Så det er noget, det er sådan knockbacker. Hvorfor i verden står du kamp i stedet for? Er du også en team-mobber? Og så er jeg lige glad, hvis jeg tager nogen med herind. De skal bare afstø for, altså. Jeg vil sejre lige for mig selv.
tror jeg faktisk næsten den eneste klasse, der godt vil klare sig rimelig godt mod creeperen. Det vil egentlig næsten være endermænd, for han kan jo godt supportere sig. Jeg fik ham alligevel. Okay, lad os se, om vi godt kunne få det at time rigtigt. Og damn, jeg har styr på tid. Det hjælper ikke, hvis du får potions mod dem. Dude, marker. Det hjælper jo ikke noget. Det hjælper ikke i team op, og jeg dræber jer alligevel. What? Åh. Er jeg så langt ned? Wow. Lad os se. Vi er... Oh, I see. Hvem vil være den her, ja? Jeg tror bare, at jeg skriver et eller andet i chatten. Sop. Jeg ved ikke engang, hvem af dem jeg egentlig overhovedet er. Hvorfor i verden bliver jeg egentlig? Ej, se. Lol. Dammit. Det vil sende HP hen til mig. Haha, Vayne's, og den creeper ikke. Min små baby, hahaha. Hvad er den sidste ende? Mærkeligt. I see. Hvor du vise, hvor han er henne, et eller andet sjovt sted. Hvor fanden er han? Ah. Oh. Sådan der. Så kører vi igen. What? Der står ikke så mange liv. Nu sidder jeg selv fast hernede. Som jeg ikke godt kan gøre ved det. Hey. Så vi er jo bare ud over og satser på, at vi godt kan overleve nu rundt det til. Sådan der.
Undskyld, jeg ikke snakker særlig meget, men jeg er rent koncentreret lige nu, for ja, så han har to liv, og jeg har jo kun et. Åh, nej. Nej, ikke Ender Pearl, ikke Ender Pearl, nej. Jeg har en MT end. Kom så, jeg har en MT end. Kom så, jeg har en MT end. Nå, nå, nå. Åh, jeg kan starte, Wow. Ja! Okay, så ved jeg, hvornår i verden jeg skal stoppe. Sorry, den der. Og vi prøver Witheren. Den synes jeg altså er seriøst, I bare skal se. Det er det dybt. Nå, vi kan komme i gang. Fed. Okay. Du vist. Sekunder. Du Wither. Aha, jeg er Witheren. Ah, det gør jeg faktisk rimelig hurtigt. First blood. Og hvis I spørger, så er det Wither Effect, der er i dem her. Og jeg blev skubbet. Og den her star her, den er så til at slå med. Og pilen er bare til, at jeg godt kan skyde med i pilen. Fire Aspect, men hvad skal du bruge? Ah. Jeg kan ikke se ham! Oh. Det er altså egentlig sådan noget, synes jeg ikke også. De bruger alle sammen cheat. Det kan du altså ikke mange. Jeg har set din dumme super. Det var ikke så godt. Vi har vist to liv tilbage nu. Ja, det har vi.
Åh, jeg sigter ikke engang efter ham. Åh nej, sikke, det er en team op og til. You're not the only one can do that. Okay, et liv. Vi klarer dem et liv. And the Queen's way. I think so. Jeg skal bare regen health, og så bare finde ham, og så bare dræbe ham. Skal vi have de eneste tilbage, og han har også kun et liv. Og anyways, de kan også godt spawn ting med sådan nogle ting, sådan der rundt om. Eller spawn ikke sådan der rundt omkring. Nå jo, det har jeg lige set. Klarede den. Ja! Tag den, spil! Lol! Det er en 18 minutter, eller hvad? Nå, det er... VIP. Snyd. Okay, lad os se. Bare for at I godt lige kan få den maksimale oplevelse ud der, så vil jeg vise jer en anden en. Top legs. Okay, det viser sig, hvis det ikke skal være den her, som vi skal spille i. Damn. Folk gik videre. Oh. That's mine. Ah. Holy hand. Det kan man da også gå til. Jeg også ønsker, at jeg kunne blive her pige, men jeg har simpelthen bare ikke penge nok til det for tiden. Jeg har ikke penge til noget som helst. Det er derfor, jeg prøver på at se, om jeg godt kan få gjort sådan, at YouTube de godt kan sende mig de der penge der, som man godt kan tjene, så der ikke bliver særlig meget. Jeg har sådan lidt brug for penge, fordi jeg sådan penge ned for tiden. Kom der, ild. Who is going on fire? Og anyways, alle deres... Hvordan bliver det nu, vil man sige anyways? Mit er stærk nu. Damn, der kom en kaktus og slår os ned. Damn, og jeg lige troede, du var en... Er det en creeper, eller? Nej, det er en wither. Og der var bare gangbang eller andet. Oh, master shot. Det kan jeg altså ikke klare.
Nej. Okay, jeg tror vi er klar. Sygt heldig. Vi skal bare blive ved med bare stå her og kigge. Oh! Det var et flot skud. Okay, lad os snige os ind på ham. I am the only who thinks that I is too powerful. Ah, han fik kill. Det er også bare ud for. Ah, kun et tyve tilbage. Seriøst? Seriøst? Nå. Vi går bare videre til sin næste, hvis vi er tiden nok. Prøv lige at tjekke det jo. Det ser ud til, at vi er nødt til at have den her episode af, men husk, hvis I godt kunne lide det her, så giv et like, eller skriv en kommentar, hvor I siger, at I godt kunne lide det. Psss. Der står en OP, eller sådan noget. Nå, nej, det er jo VIP. Men ja, læg en kommentar, hvis I godt kunne lide det, eller giv et like, for hvis I godt kunne lide det. Og jeg vil se jer i den, og husk at også hvis I godt kan lide en kanal, så husk at subscribe, hvis I gerne vil se mere af det her. Og slå kaktusen. Og jeg vil se jer i den næste episode af, hvad jeg nu lige laver. Vi ses alle sammen.